Also wir kommen rein. Dann. Oh, gelegt. Soll das mit deiner Wurst hier? Was geht denn? Ja, Lino, er kann mir tun mit dir. Oh, hallo! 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 Was dann lauert man denn da? Was? Was dann lauert man denn da nur? Mach mal so kneten, kneten, so dass es flach wird. Kannst du das? Soll ich dir helfen? Mhm. Kannst du das schon mal glatt streichen? Hast du das dazu mit Wasser? Mhm. Das ist schön, wenn glatt wird. Da müssen wir noch Fenster gleich reinschneiden. Aber Aber dann wird es schon glatt. Men altså, skal vi så bruge det der? Vi skal have et eller andet størrelsesformål. Mm, ja, det er præcis. En til. Ja, et eller andet. Bare kattene. Okay. Ja, bare kattene. Men skal vi ikke have et vindue mere også der, i den retning her? Min får de begge to. Nej, men det tager jeg ikke, ja. Så kan jeg lade kritse mere. Jeg kan jo ikke lide chokolade. Nej? Nå, du tænker på at lave en der. Ja, nu er derfor jeg hentede det der kaffe der. Jeg vil lige prøve at se, hvordan det ser ud med den. Med hvad? Så kan vi altid tage det væk, hvad det er. Hvorfor skal det være blæt? Hvad? Hvorfor skal det være blæt? Hvad? Huset. Det ser jo flot ud. Nå. Hvis det er køkken, nej, for de her er platform jo, ne? Cirka. Sådan. Ja. Plads, der hele tiden falder af. Det skal jeg gøre. Mamma, vi skal have en hubba-bubba. Men jeg gider ikke at snakke om stikningen. Må jeg? Nej. Hvad må jeg ikke? Nå, siger jeg mindst. Okay. Nej, du må selv kravle op, skat. Nej. Hvad?
Og ingen is, hva'? Nej, men vi kan kigge efter fisk. Ja, pas på, du ikke ryger ned der, Ask. Ja. Ja. En til hver. Ja. Eller bare tage hele pakken. Ja,
Ketchup? Ja. Good. Ja. Åh, oh, det er så... Ej, den er flot. Og man kan sidde her. Nej, det var nøj. Har du mudder i øjet, skal? Ja, det må ikke. Jeg bliver bare sådan oppe. Her. Kan du sige, hvordan det er sådan? Øjeblik. Skal lige... Ej, det er slet ikke... Altså, hans øje... Bil kommer med kiks. Så Søren, så skal du sige noget. Hvad er det, I laver? Vi er ved at samle ler ind til vores halmhusmodel. Ja, hvor er det henne? Men det skal være lige oppe på pletten, og nu er vi på skrænten her. Ah ja, så det er det, vi skal bygge vores hus med? Modellen er, ja. Men også vores virkelig? Vi skal bygge lerhuset rigtigt. Nemlig. Aske, tak mig så, ler. Hjælper du, Aske? Ja. Du hjælper, ikke også? Åh ja.